vores intuitive forståelse af, at naturen består af partikler, der støder ind i hinanden osv., holder slet ikke på kvanteniveau. For eksempel, atomer kan bedst forstås som nogle sandsynlighedsskyer, nogle skyer, diffuse skyer for hvor atomet er. Du skal ikke tænke på det som partikler. Og det betyder rigtig meget for den kvanterevolution, som er i gang i øjeblikket, med at komponenter bliver mindre og mindre og mindre. Jo mindre ting bliver, jo mere vigtigt bliver kvantemekanik. Det vil sige, at hvis du skal lave kvantekomponenter, som er, det er en revolution, der er i gang lige nu, man kan lave ting så små nu, at man begynder at udnytte kvantemekanik. Men hvis du skal kunne udnytte kvantemekanik til at lave nye komponenter, f.eks. kvantecomputere eller måleinstrumenter eller alle mulige ting, hvis du skulle gøre det på en ordentlig måde, så skal du forstå, hvordan partikler vekselvirker med deres omgivelser kvantemekanisk. Har 10 ens kvantemekaniske partikler, så er de helt ens. Så kan du ikke skille dem fra hinanden på nogen som helst måde. Jeg tror, at vi essentielt set befinder os i en verden, som er beskrevet ved hjælp af naturlov, ved hjælp af kvantemekanik. Grupper naturen på den
videnskabelig måde, så ser du ikke nogen tegn på, at der er en mening med noget som helst. Altså, du kan godt se, at der er nogle smukke ligninger, men det ser ikke ud som om, at mennesket skulle spille nogen som helst speciel rolle i det. Der er ikke noget tegn på, at der skulle være en eller anden besked til os, hvis du fra en eller anden væsen, som siger, at, vi har, at der er noget mening med, at vi er. Tværtimod så ser det ud som om, at jo mere vi lærer, jo mindre specielle bliver vi. Altså, vi er fantastisk, bliver det jo. Altså, det er jo helt fantastisk. Prøv at tænke, at folk troede i stenalderen, at vi boede på et eller andet flad stykke jord, og der måske var nogle ånder oppe i stjernerne, som var sådan en eller anden kuppel. Altså, det verdensbillede, vi har nu, er jo helt fantastisk. Altså, det er jo virkelig, virkelig smukt. Det er jo en fantastisk ting. Alle de ting, vi ved. Utrolig erkendelse, at vi kan forstå det, at som altså vi er designet til at jage dyr på savannen, at vi kan se, at to sorte huller er stødt sammen for x antal milliarder år siden, nu sender en gravitationsbølge, som vi kan detektere her på jorden, som skete for nogle få måneder siden. Det synes jeg er helt vildt.